De sidste 10 år, der er det vel tæt på en fordobling. I den unge er det mest drenge, men når vi kommer op og det ligesom er familieetableret, så er kvinderne lige så meget med til at bestemme, hvad det skal være for noget designmæssigt og størrelse og sådan noget. Det er PC. Altså hvis vi tager, kan man sige, vores del, altså der er fjernsyn, der er ligesom 3, der er tv og lyd og PC og foto. Ja. Og der er PC den største. Okay. Den største del. Nogle ting vil falde, altså foto kan vi se, det falder fra år til år. Ja. Og det er fordi, at mobiltelefoner, særligt iPhone og Samsung Galaxy S2, så der bliver bedre og bedre kameraer i. Ja. Så fotodelen vil falde, PC den vil stige, det er ingen tvivl om. Okay.